Der må jeg gå passe på med bygningen. Så langt her, der sidder en over skoven mellem bakken og huset. Stik ind. Hvem bunkeren? Er der nogen dernede? Hit! Jeg er kortere end her. Ja, der var ventet. Ja, nok. Der er en i træeren. Ved du, om han i træerne død? Jo, det tror jeg, han er. Ja. Hold nu op. Om den ikke ramt der. Han var sgu heldig. Lige kom. Jo, Kim. Hvad er det? Ja. Jo, længe leve, Kim. Det er godt, det er det. Og kæft, det går bare godt på de her magasiner. Hvad fanden, hæt? Okay. Godt lavet. Ja, der er det også. Ja. Hvad fanden? Lortemagasin. Okay, cheater. Nice. Nice. Hit. Der, close, eller helt op. Jeg laver surprise peek. Der. Jeg bliver forundret gang på gang, hvordan jeg kan blive skudt. Jeg tror, jeg fik en. Der står en lille. Jeg har ikke flere kugler. Der står 2 piger for os. Jeg har ikke flere kugler. Er der flere ekstra til mig? Nej. Det bliver crazy. Det bliver sindssygt. Jeg løber ned i voldgraven. Backflipper. Ah, fuck it! Ah, jeg blev lige på halsen der.
Shit, der ligger en lige fremme. Ja, top ligger nede i Folkevogn. Eller Skuldervogn. Det er nok kommet, jeg så. Kom så, Peter! Du er ikke god til at ramme. Jeg ramte dig der. Nej, Ramte sgu da din vest? nej. Jo. Du er overhovedet ikke. Umuligt, jeg ikke ramte. Umuligt, jeg ikke ramte det der. De røg ved siden af mig. Seriøst? Ja, What? Nå, jeg tror heller ikke, det rammer mig. nej, det gjorde jeg heller ikke. Åh ja, hvor er skolen? Der ramte jeg. Hvor er sporten i skolen hen? Det er skolen. Nå ja, Nå, ja, fuck. vi har sporten i skolen nu. Ja. Det er jeg ked af. Ja, Jeg spiller højt klar. det må blive næste gang. Ja. Fuck. De kommer overfra. Ramte du mig? Ramte du mig? Ja, jeg tror, jeg har Jeg tager det bare. Kan du gå ind her, Philip, uden at blive skudt? Her, gå ind her. Og så tag det der sorte ned til siden, så skyder jeg igennem det. Kan du gå længere tilbage, så jeg kan se dig. Der, og så... Nej, du er inde nu. Han er ikke død. Jeg åbner lige for at skyde. Ja. 3, 2, 1. Skal vi være 2? Ja, okay, jeg er klar. Åben! Kan du ikke pigge nede? Hold helt lige der. Hørt! Fuck! Nu venstre. Skal vi prøve at løbe op der? Nej, lige bygning kl. 12. Nej. Det er faktisk kommet her. Han kigger ikke lige nu. Der er 2 år. Det er også fint. Det er også fint. Ja. Stik ind. Oh my god. Ja, pas på. Så skal du vel flag der. Vi skal have det i skolen. Skal jeg tilbage have min rejse? Hvad fanden der skyder VIP efter mig, mand? Hvorfor skyder de efter mig, dem der? Samme regler som vinduer. Ja. Kig ind.
Og så ham der. Han troede lige, han kunne gemme sig, hva'?